Pensé af Sophus Michaelis. Du sommerfugleblomst, som lavt i græsset står tankestum og stille på din stængel, der lige en lænke holder dig til jord. Du skal lege flagre som et solskinsdigt hen over sommerens flod af farvebølger, men som et suk, der drages uden lyd, en ordløs tanke klædt i tunge farver, i fløjlets bløde dybde sænket, skal du, Pensé, dit liv på samme plet i græsset leve. Således blev min egen lykkedrøm, sart som en længsel, der ej kender ord, tung som en fanges nattemørke drøm, der flyver kun i lænke. En fløjlsdunkel blomst, der ikke ses, men som i livsfryd skælvet, da Afrodite med sin fod den strejfed. Så nær en gang den skuede øjne tog, lavendelblå de skinnede i dens hjerte, så nær den sitrede under en kvindemund, som dryppede kyssets blod i blomstens bæger, så hit den skælvede under blikkets sol, som dryssede der ild ned i blomstens gemme, så nær, så nær, og dog så hurtigt fjern. Gudinden glansfuld over græsset gled, med fod og øje, hun Pensén strejfed. Å søde blod fra Afrodites læber, å pust fra Paphos' skumbestænkte skove. Nu står den stille, som en lænket blomst. Ej lige en sommerfugl, den følger hende, men skælver i den glans, som hun har kastet, med tak for tanker, som fødtes under hendes øjnes sol, for blomsterdrømme, som hendes læbers blod gav purpurfarve.